Har det været sjovt? Ja. I vil sejle lidt mere? Find ud af det. Hvad siger du? Har du prøvet at lave en grønlandervending? Jeg har prøvet at lave en halv. Jo, hun lavede, så jeg var Måske ikke helt ønskede hun, at hun kunne lave en. Nej, det var Nikolaj. Ja, vi tog finde af. Okay.